rigtig mange gange velkommen til den her Video Games, ikke? Jo. I dag, der har vi bare kedelig med. Kender I mig? Måske ikke gjorde de. I dag skal vi lave noget helt nyt. Jeg har aldrig lavet noget, der minder om noget som helst af det her før. Vi skal nemlig lave noget med TikToks. Vi laver et collab, som omhandler TikTok. Det er rigtigt, efter han er blevet YouTuberen selv. På min kanal laver vi noget, der hedder, at vi efterligner danske YouTubers TikToks. Og over på hans kanal, der laver vi de sådan mest virale, eller hvad? Hop derover og se den, efter I har set den her video. Jeg linker den lige hernede. Så vi har fundet nogle forskellige danske YouTubers TikToks, som vi vil gå ind og efterligne. Og indtil videre ved vi faktisk ikke særlig meget. Vi skal først til at kigge lidt på dem nu. Og vi er klar på det. I skal huske at smide et like på videoen, hvis I også godt kan lide sådan noget TikTok-show. Fordi det er ikke lige det, jeg plejer at lave mest af. Men hvis det selvfølgelig er noget, I gerne vil se, så vil jeg gerne lave mere af sådan noget. Og så er det jo godt, at vi har bare kødet med, fordi han forstår rigtig meget TikTok. Ja. Yeah. Jeg har aldrig helt forstået TikTok. Hver gang bare han sidder og glor TikTok, så er jeg sådan, få dig et liv. Agtig. Og husk, at vi også har TikTok, så man kan gå ind og følge. Ja, yeah, de står lige her. Men ellers synes jeg bare, at vi skal komme i gang med den her video. Skal vi finde den første? Ja. Yeah. Den første på listen er Katrine Rainbow. Okay, lad os prøve at finde hendes mest sete video. Det er meget spændende, det her. Katrine Rainbow, er det, hun hedder? TikTok lifestyle. Og så skal jeg gøre sådan her. Jamen, jeg forstår ikke skiderne. Du skal gøre dansen. Nej, jeg har først gang, jeg ser den nu. Var det min telefon alligevel? Ja. Okay, vi tager lige AirPods nu, fordi så behøver I at køre på alt muligt irriterende. Hvilken arm er det først? Jeg tror, det er sådan her. Og så holder vi her. Let it go, feel me. Og så en rundt. En rundt. Og så gør jeg sådan her. Haha. Ja, for du skal gøre, hvad Katrine gør, og jeg gør, hvad hendes veninde gør. Okay. Ej, hvor er gal. Jeg kan ikke have det. Hallo, Åh, jeg er dårlig til TikTok. Ej, jeg kan ikke have det. Jeg synes, TikTok, det er noget af det... Oh. Det er så cringe. Helt vildt. Se mig! Du skal aldrig lave TikTok. Nej, det er også det, jeg siger. Hvad laver du? Jamen, prøv at kigge, hvad Katrine gør. Okay. Ej, vi gør det ikke samme side for mig. Jeg kan ikke det her. Men det bliver så godt, vi kan nu, ja. Ja, nu er det sidste take. Husk højre først, okay? Hvad fatter du? Du gør det også. Nej, jeg gjorde det til højre. Okay. Det er svært. Hvorfor gør du det til venstre igen? Det ligger naturligt til mig. Hvorfor? Det er bedst at gøre bare. Hvorfor er du også så god til det? Okay, det var den første vi lavede, og jeg kunne overhovedet ikke finde ud af en fjef. Bare synes faktisk, jeg røg irriterende, for jeg var så dårlig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. 0 point ud af 10 stjerner. Ja, til dig. Nå, men det var i hvert fald det, det blev til. I kan se vores efterligning af deres TikTok her. Okay, næste YouTuber, vi har fundet her i butikken, det er Josefine Simone Dahl. Jaaaks, sådan. Nu har vi lige fundet en af Josefine Simones TikTok, vi skal lave, og det er den, der hedder, hvad hedder den, Say So? Ja, dansen Say So. Ja, hun er faktisk alene i videoen, men vi laver den bare begge to, fordi det må man. Slå mig i fjeset. Så sådan her. Du ved alt muligt, jeg ved. Okay, prøv at høre. Så den siger. Det er den, og så gør hun. Det er den, even. Say so. Så nah. Altså. Og så foran. Okay, jeg kan den stadig ikke. Okay, så hør. Say so. Hun er meget sådan her med hænderne. Okay. Lad os prøve at kigge på hinanden der. Og lad os se, om vi laver den der, okay? Så det er. Why don't you say so? Ja, her. Og så. Focus. Oh. Just got to roll. Jeg hader TikTok. Ned op og slå hovedet og rundt med armene og knips lige ud. Okay, kan vi godt prøve bare? Ja. Huh? Slap dig af. Jeg kan ikke finde ud af det. Du er lidt sådan, hvor gør du sådan her? Du skal jo gøre sådan her.
Okay, skal vi prøve? Ja, og det vi laver nu, det blev det til. Nu må jeg være dårlig, jo. Det er jo også en del af sjovet. Det er jo rigtigt. Nu gør jeg det rigtig godt. Hvorfor kan du lære så nemt? Slå mig! Du har hænder i videoen. Nu har vi lavet Josefine Simonis, og jeg er endnu en gang lortedårlig. Jeg er så dårlig til det. Hvordan kan man være så dårlig til noget? Jeg kommer bare ikke finde ud af at lære at lave TikTok danser. Det er svært. Det er fordi, det er så spejlvendt i mit hoved, jeg får et knopper i skallen. Her er videoen sammenlignet med hendes. Næste TikTok-youtuber, vi prøver at efterligne, er Jasmine Lind. Og vi er lige i gang med at finde en, som vi eventuelt kunne finde på at lave af hendes. Nå, bare forstår ikke at være youtuber. Åh, ud af min film bare. Tak. Det der er bare TikTok med mig selv. Ja, det ville bare være lort, så. Farvel! Hvad er det her? Ja, nemt. Man skal bare huske at klappe. Nå, nu håber vi, at Nat kan lave den her. Fuck dig. Du skal være der kun først, jo. Ja, ja. Nemt. Den er nem. Det er sådan en, jeg kan finde med på. Den er pisse nem. Helt. Den skal helt lige. Den skal helt lige. Du er helt væk med den. Kan du se sådan, der du er en film. Jeg kan ikke finde ud af noget. Klap. Ja, den var god. Du glemte at klap. Nej, gjorde? Jo. Ja, der er god, der er god, der er god. Okay, så tager vi den. Nå, nu har vi lavet Jasmin og Mikas, og den har vi aldrig været bedre til, for den var nem. Yeah. Vi inden vi filmer din, mens jeg er. Nå, 100%. Synes du, vi har brug for. Så vores sammenligning med Jasmin og Mikas kommer lige her. 10 ud af 10. Wanna rock with you. I forhold til når vi skal danse den her. Hvad laver du? Why don't you okay, dance? Next. Godt, nu har vi lavet 3 ud af 4. Yes. Næste TikTok, Instagram, YouTuber, hvad kalder man det? Det er selveste Patty, og Patty hun er faktisk kendt fra at lave Musical.ly dengang, det hed det. Ah. Hun er mega god til det, hun har sygt mange følgere. Hun har 250.000. Ja, Patty hun er en oplagt mulighed til den her video. Bare han snakker over røven, den skrider jo væk fra mig. Why don't you say? Ah! Kan I høre det? Kan I høre det? Nu finder vi Patty aka Esther Marie Musen. Ajwa. Ajwa. Okay, vi prøver. Hold mund, bare. Hvorfor er det, jeg ikke ved, hvad din kode er? Hvorfor vil du vide det? Fordi du ved min kode til alt. Bitch! Jeg har hemmelige sager. Nå, luk dog. Okay, klar på Patty's TikTok. Vi har taget den, der hedder, hvad hedder den? Jeg ved, hvad den hedder. Det er den med Heather. Du er en film, du er en film. Det er den der. Det er den eneste, jeg ved. Du skal sige, you should. Ja, det forstår jeg okay. Godt. Ja. Jeg får skæld ud af ham der, hvis jeg er dårlig. Jeg bliver faktisk ikke behandlet særlig godt. Vi skal lade som om vi går, jo. Ja. Og vi skal skuespille det. Okay. Jeg skal bag dig, jo. Du skal gå forrest. Shut up. Det er rigtigt. Du skal sige, you should. No. Så siger du, shut up. Hvad skal vi bruge det til? Hjælp. Så er du sådan, omhænge. Oh. Må jeg spørge om noget derude? Jeg ved, min målgruppe er ret old. Er det normalt at vide så meget om TikTok, og kunne så meget TikTok, og blive sur på en, der ikke har TikTok? Bogstaveligt talt har jeg set, lavet 3 TikToks. Say So, Renegade og den her med min lille kusine. Hun lærte mig den. Ja, men han er stadig sur, fordi jeg ikke kan. Min kusine på 11. You should. Du er en kost! Nu har jeg den. Du skal være sorry, ja, Heather. Ja. You should. Sorry, Heather. Oh my god. Hvad var jeg god? Ja, tror jeg. Ja! Natasha, andet forsøg, sindssygt! Jeg kan ting og sager nogle gange. Hallo, light.
Yeah, I ain't gonna lie to you. Åh, det er varmt, det her kami. Det var den sidste lavet af den selveste Patty. Yes. Og veninder. Og I kan se vores efterligning til hende lige her. Dump truck in the flesh. Here comes the cootie squad. We should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's with her. Oh my god. Dang, dang, diggity, dang, dang. Dang, dang, diggity, dang, dang. Åh, hun kan det. Hun bare... Hvad sagde du? Hun kan det. Lige hvad sagde du? Jeg sagde bare, kan det. Okay. Du har mange navn. Kig, hvordan føler jeg, skal gå ned på grund af, at du er så lav. Det var det, vi havde for den her video til jer i dag. Jeg håber, at I synes, den var lidt underholdende, selvom jeg aldrig har været dårligere til noget i det her liv. Yes. Sorry, Heather. Na- Sorry, Heather. Tusind tak, fordi I så med. Husk, at vi også har lavet en video på Barattis kanal. Jeg håber, I vil gå og tjekke den ud. Husk at følge os på Instagram. Husk at like, subscribe, sæt klokken til. Gør det hele. Hvis I selv har TikTok, så må I gerne skrive jeres brugernavn ned i kommentaren. Rigtigt, så tjekker vi det ud alle sammen. Skriv jeres TikTok name down below. Så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej.